Og høre lidt fra dig, og jeg også lidt fra dig bagefter, Tim, det her med, altså vi har 10 minutter tilbage. Vi kunne godt fortsætte i 1,5 time mere om det her. Men noget, der er meget vigtigt at berøre, synes jeg, når man nu har henholdsvis 40 års jubilæum, jeres debut har lige haft 30 års jubilæum. Jagten på den nye lyd. Hvornår går det godt, og er der nogle gange for jer, hvor det simpelthen er gået galt, hvor man har faret vildt i sig selv, og ligesom tænkt, fuck man. Men jeg bliver nødt til at fortælle en anekdote. Ja, det er det, vi har. Inden vi gør det. Fordi Wickerstorp er jo ikke særlig lang tid efter Waterline. Nej. Og på et tidspunkt så er der en mukker, der ringer og spørger om, fordi Bibi King skal spille nede i Ringsted. Og så ringer og Bibi King har det på hans tur, at han inviterer lokale guitarister til at jamme med det sidste år. Og mig og Tim bliver ringet op og spurgt, om vi vil jamme Bibi King nede i Ringsted. Og jeg siger bare, ja, jeg skal fandme spille med Bibi King. Jeg er fuldstændig ligeglad, hvor dårligt jeg spiller. Om jeg får med, hvad jeg er fuldstændig ligeglad. Og jeg havde 2 små børn derhjemme, og bræk og køb over det hele. Jeg tager bare afsted, og Tim sagde ja, og det fik vi mødes dernede. Og vi lige tog Bibi King, som er meget gammel. Det er jo meget stor, altså. Det er jo meget stor også. Men så sidder vi backstage og spiller lidt og sådan noget, og så er det helt spørgsmål. Tim, prøv lige at spille Waterline. Prøv lige at vise, hvordan du spiller Waterline. Så sidder Tim og spiller Waterline. Prøv lige at spille Wickerstorp. Så spiller Wickerstorp, så sidder vi bare, okay, det er sådan, okay, det er sådan. Og så skal vi gå op og spille blues i en dag. Det er meget lang tid. I meget lang tid, ja. Det blev bare ved, hvad ved. Til sidst var det tør for blues legs. Tim klarede det rigtig godt. Og det er godt. Men jagten på den nye lyd. Hvornår går det godt? Hvornår går det skidt? Altså efter vores andet blad, der holdt jeg jo pause fra det der med sådan virkelig dyrke guitaren som det lidt mere helvede, kan man sige her. Og disse gik i opløsning. Vi startede en solo-karriere, og den der akustisk guitar, og der var måske mere sådan en fokus på selve sangen, i det egentlig var guitar og riffsene og sådan noget. Det gik der nogle år med, og så mange år senere, så vendte vi tilbage, som de siger, så genopdagede jeg måske lidt mig selv som den der elektriske guitarist og den der riffmaker, som jeg jo egentlig også føler, jeg er og godt kan lide at være. Og der opstod også en nysgerrighed igen med hele virkelig hard rock og metal-scenen, altså hvad der foregår på den. Jeg gik også med nørdet til det med at tjekke ud, hvad folk bruger. Så var internettet kommet med tid, så man kunne tjekke ud, hvad folk bruger, og utallige Rick Rundowns videoer, jeg har set med alle mulige, der går igennem med de her brugere af guitar og pedaler, og hvorfor gør de sådan, og det var også meget inspirerende. Og vores, med disse seneste plade, den er måske et ret godt resultat af det, for der er i hvert fald gang i en masse effekter, som jeg ikke har haft gang i før, og der er vel meget langt væk, i hvert fald til tider fra den der Strat Turbo Drive Marshall ting. Og det synes jeg har været enormt sjovt. Jeg synes, det har været en dejlig måde at dykke ind i det der, og i virkeligheden i det hele taget, så det ved at føle sig nysgerrig, og så sent i karrieren, som det efterhånden er ved at være, det kan jeg også godt lide. Og det føler jeg også godt, at jeg kan høre på dig, og virkelig måske allerede få Reconstructed, hvor jeg ligesom er etableret for alvor. Der er en nysgerrighed, det er ikke også med guitar, og det eksperimentere. Og det har været senere og senere, altså det kan jo... Ja. Kan du godt lide. Og det, jamen lige med Wickerstorp, det er jo virkelig et studie i at prøve at lave noget, der lyder anderledes. Og helt lavpraktisk, så er det en... Telefax. Det er et telefax, jeg sidder der. Ja, telefax. Det er en Gibson guitar ind i en virkelig dårlig distortion-pedal, der hedder Heavy Metal, som Boss laver sig. Hvor de prøvede at lave, og den er helt forkert, men på den rigtige måde. Og hvis man går udenom sin forstærker, men lige ind i pulten, så bliver det helt fladt og kedeligt. Og det er den, jeg skulle faktisk, det er den lyd, hører der, jeg skulle faktisk kende lidt for den, fordi de andre synes, at det er sgu lige sjovt nok, den lyd der. Men jeg bliver ved med at insistere, det skal være den der lyd, fordi det får folk til at spidse ører. Ja, det må man sige. Ja. Senere, den der hedder Monster Philosophy. Ja. Lyd og hvad man arbejder med. Det er ikke den samme lyd, det er en anden, men også den meningen af, at det skal en guitar, der ikke rigtig skal lyde som guitar. Monster Philosophy riffet, det er sådan en kick, det er en slags oktav distortion pedal, som prototypen blev bygget til Jimi Hendrix, og den var lidt i stykker, og man har super fed, ikke?
Og så var der nogle andre, der havde lavet en senere udgave. Men den synes jeg var fed, fordi det lød som mere som en synthesizer. Og det inspirerede mig til at skrive et riff, som er sådan lidt Moog-agtigt. Og så kom der et nummer ud af det. Så den måde kan lyde jo også være lidt inspireret. Det er så livet i sig selv, inspireret til, man er. Men hvad så kommer for det? Altså, nu spurgte mig selv tilbage til min tidlige dag der, og med den der guitar-pedal forstærker, altså, der var det jo som jeg kunne spille fulde DC-koncerter, de to første plader, bare med det setup. Og det var enten fuld skid på min high gain i virkeligheden, ikke? Og så kunne jeg skrue ned fra halv på min guitar Stratocaster, og så blev det automatisk til low gain, til versene, hvis det skulle være lidt stille, og hvis omkring op igen, og så kører jeg igen. Og det kunne jeg jo få en hel koncert til at køre med. Når du så har været i at implementere det sådan en reconstructed, hvad så? For så har du både din training, og du har din telefax, du skal have gang i. Hvad så? Ja, så er det et værre cirkus, det der. Og så har jeg altså, vi kalder den printerlyd, når noget spiller. Det skal være til tekst og lydprøve. Fordi at den går ikke i forstærker. Den går lige ud af den der gamle, dårlige distortion-pedal, og den er lige hen i kulden, ikke? Det er stadigvæk den. Det er stadigvæk. Ja. Og så har han selvfølgelig en backup. Og den pedal, jeg bruger til Monster og Philosophy, den har jeg også en backup af, fordi ellers bliver det. Og så, det skal man have. Man skal have de der ting, og så skal man mute det rigtigt. Og man skal have, vi bruger faktisk den samme over i Jylland, der bygger de der ting til, hvor signalet kører rundt i guitaren, så træder man rundt. Men det blev jo et problem, at så skulle jeg have en Twain-lyd, en printerlyd, en Monster-lyd, og en almindelig fed ACDC-lyd. Og jo flere led man putter ind i signalkæden, jo dårligere bliver lyden derude til sidst. Altså, så det er jo også noget med, altså det er en farlig ting. Vi er simpelthen løbet tør for tid, og jeg vil gerne lige for at huske at sige det. Tusind tak til jer, der er kommet, og tak for jeres opmærksomhed. Jeg har sjældent været så opmærksom i rum. I lige hinanden en kæmpe stor opmærksomhed. Foregår en podcastoptagelse herinde af P3's fremragende program Splittet til Atomer, der handler om Everything Glows. Og imens vi rydder salen, så kommer I til at høre noget af nummer fra Everything Glows-pladen, 1900 and Yesterday. Og det var cirka 30 sekunder til det kommer, men du sagde, outroen på det her nummer, det er noget særligt. Hvorfor er det det? Jamen det er fordi, det er en side af det, som er den der melodiske, lidt melankolsk, men det er en meget glad og positiv sang fra en meget positiv tidspunkt i vores karriere, og vi kan skrive sådan en sang her, og jeg synes, at det er simpelthen et rigtig godt stykke musik, som er, altså det er næsten det modsatte af Reconstructed. Men det er sådan noget, som jeg synes, det er noget, jeg er stolt af. Det er en melodisk guitar solo, som har noget meget dyst og opløftende humør omkring sig. Til allersidst, 40 års jubilæum. Tillykke. 30 års jubilæum. Tillykke med det. Tillykke. Om 10 år? Jeg synes, at jeg kan se 6 episoder. Ja, fedt. Det kan bare komme til. Du har hørt, det vil vi glæde os til. Tim Christensen, tusind tak for det, du kom. Tak, fordi I kom derude. Der er flere samtaler her hele dagen, og i morgen også. Der tager jeg blandt andet jeres musikvideoer fra den allertidligste med Lasse Spang Olsen op til nogle af de helt store Torleif Hoppe. Musikvideoer, der ramte MTV, skal blandt andet have historien fra Torleif Hoppe om, hvordan budgetter til musikvideoer på sådan cirka 5 år går fra 600.000 kroner til 50.000. Så hvis I køber billet til det i morgen, så kan I høre det der. Men her der får I noget af en dejlig sang til at gå ud på. 1900 and Yesterday. Og nu skal jeg nok prøve at spole frem til aften, så man virkelig får det, der hører. Tusind tak, fordi I kom. Tak.